Hallo og velkommen til. I dag der spiller vi simpelthen noget creative, og det er fordi Saki han har lavet en map med den der gyldne fisk, fordi vi kunne ikke finde en normal game, og vi har prøvet meget sådan generelt. Så nu vil vi lege lidt med den, og det bliver simpelthen et creative map. Sådan noget dodgeball kan man godt kalde det, fordi man ja, skal kaste den, og så ramme hinanden, og så snakke hinanden. Og vi spiller sådan mange forskellige sådan modes, kan man sige, sådan både alle mod alle og lidt hold, og noget, hvor vi havde ikke kaldt, sådan low gravity, hvor vi hoppede rigtig, rigtig højt, og ja, der skete meget, så det er sådan cuttet rigtig, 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 rigtig meget lige, fordi vi spillede en god stykke tid, og det er meget, det er sådan lidt det samme, og der er klippet meget i det, så det må jeg lige leve med. Ja. Men hvis I kunne tænke jer at se mere af sådan noget her i fremtiden, creative, eller jeg har andre gode idéer, så skub noget i kommentarerne, så må jeg godt bruge min kode herinde i shoppen, det er så kæmpe stor pris på. Og så må I også meget gerne subscribe, hvis I ikke allerede har gjort det. Jeg er 900 subs, ish, 850 måske, subs fra at nå 15.000 subscribers. Og det er mit mål i en år om. Og jeg tror på, det kan nås. Hos jer fingre. Før der var mit mål 10.000. Det kommer jeg ret hurtigt på. Nu er det så 15.000. Det tror jeg godt, vi kan. Jeg skal ikke snakke mere. Lad os komme i gang. Ja, yeah, så jeg har bygget et map. Ja. Og altså nu er det bare lige sådan et testmap, ikke? Så det kan godt være, hvis der vi har nogle bedre idéer. Så noget, der er mere grineren, så kan vi sagtens lige bygge det på. Okay. Men det må vi se på. Jeg har kun klaret week 1, og så er jeg 0% i alle de andre week. Nå, okay. Den er også lige ved extended sæsonen, så du skal nok nå det. Ja. Er den? Hvor mange dage er den nu? 1. februar. 1. februar? Ja. Hvad mener de? Det er også godt, hvad vi lige skal nejle med settingsene. Nu må vi lige se. Men prøv lige at se bag jer. Der er en, der fandt ud af, man kunne få sådan en herind, og så bare sat 20 ind. Ja, så sådan er det jo. Jeg har også tænkt, vi skal ikke gå ned på udstyr. Nej, det er rigtigt. Apropos det her fisk, jeg ved godt, det er ikke noget med det her, som sådan noget med det her gør. Hvad er det der frenzy fishing, tænker længe, der er nyhederne med? Nå ja, der kommer sådan en sådan kop eller sådan et eller andet, hvor der lige ender om at fiske. Og så skal vi så fange så mange sådan, af dem her som muligt, eller hvad? Nej, jeg tror ikke det er dem, jeg tror bare det er alle fisk. Okay, men jeg har bare lige sat infinity ammo. Okay, wow, det er tavligt det der. Get hooked, mate. Jeg skal jo lige teste. Pause! Nej, det kan vi nok ikke. Jeg har bygget to ting. Ja. Jeg har bygget den der bane der. Så det tænker jeg, det er en arena. Og så det der nede. Det, jeg ved ikke, hvad det skulle være, men det var mit første bud. Hvorfor vil vi bygge det? Hvorfor hvad? Kæft, det ser random ud. Jeg kan lide det. Hvorfor vil vi bygge det på en vulkan? Nej, det giver bedre thumbnail, Svimse. Ja, det er også dejligt, du ikke lige at det der nede, det er sådan overbejde det her. Jamen jeg tænkte, det var den ø, der så fedest ud, så jeg tænkte, det er det, vi går med. Var det ikke noget med noget med Lucky Landing eller sådan noget? Det gik også gode thumbnails. Så kan man bare stå og camp, hvis der nu er en, så nu er sådan to er døde, og der er en, der er i live hernede. Mm. Så kan man bare stå og camp og vente på, at de lander. Jamen altså, jeg tvivler på, at du kan snipe folk ud af luften med den ingen der. Ingen grisevagt. Ja, ingen grise, okay. Ja, det er samme, vi ikke nogen countdown. Det var måske smartere, at vi gik op i 3, 2, 1, go! Okay, det er en countdown, okay, det er en countdown. Jeg kan lide det. Jeg bliver timet på kønne, jeg kan lide det. Ja, hallo! Hvad så, kønne? Kan du lære det, bimse? Oh. Bitch ass. Shit! Okay, så meget. Shit! Han er en no. Okay, 3 niv, det må vi lige holde styr på. Teaming my ass. Ja, men tror du, vi bliver ved med at teame nu? Tror du det, Kønne? Nej, det gør ind. Jeg tror, at ham med 0 døde der, han skal nok lige smage lidt på det. Jeg skal ikke se det igen. Hvorfor er han? Han er smule ud om det her. Hvordan kan du finde ud af det? Ingen idé. Kønne, bliv nu ramt, mate. Det, jeg tænker det samme om dig. Bare rolig, jeg har. Jeg har brug for backup. Nej! Slok du! Ja, jeg stod engang. Kast den der ret hurtigt, synes jeg. Get snipped. Sæt hans! Du. Vi kan godt prøve at køre en runde bagefter, hvor der man kun har... Eller Bimse, du er død! Ja. Ah, nej, okay. Bare lige ved sikker på. Du kommer ind med et 4 wildcard nu. Okay. Yeah. Så gør det, mate. I did it! Vi did it! Ellers. Men jeg har et liv til gode! Hvordan døde du så hurtigt? Hvad? Hvad? Jeg hopper der rundt nede på lavaen og venter på at dø 100 HP.
Nå, no, nej, du kan bare gøre noget til respawn. Det vidste jeg godt. Åh, oh, der er bouncers, ui. Ja, så der er alt muligt mærkeligt på den her. Så tænker jeg, at man har lidt spørgsmål. De der pinball ting der, dør man af dem, eller hopper man god på dem? God fart på, men nej, du dør ikke. Okay, okay. Shit. Nej, jeg rammer den bag. Nej, not like this. Nej, virkelig not like this. Kønne. Jeg føler, du targeter her. Targeter kønne. Altså, dang it! Okay. Så har man trickshot-materialerne der. Det tænker jeg da. Shit. Jeg synes, at det rammer dig, det der. Jump ever. Hvordan? Hvem skal dræbe nogen endnu? Jeg kan ikke redeploy. Nej, jeg tror ikke. Ja, det har han. Jeg kan ikke redeploy. I luften i det. Oh my god. Jeg hører ting, der bliver hvem er der skyder på mig? Der var du. Det er mig. Det er der kønne. Oh shit. Oi. Altså. Nej. Okay, der er en, der er startet ud her. Hvordan? What? Der er en Bamse på Bamse-kædet. Hvor fanden er han henne? Hvor er han henne? Jeg ved det ikke. Hold kæft, der ligger mange fisk på den bane her. Jeg er ikke sikker på, at det er en fordel at have ikke en ven. Ja! Nej. Tonstar. Okay. Oh, yes! Okay. Hvor var det, du først lige studerede henne? Hvor er det? Jeg sad sådan nærmest out of bounds. Var det hernede, eller hvad? Ja, jeg sad ned under den der, så gik jeg ud her. Hvordan fanden ramte du mig? Her, så kastede jeg bare sådan her over, så ramte jeg dig. What the heck? Man har et liv, men så man har mere end 200 HP. Eller 100, sådan at den, så skal den rammes et par gange hver. Men kan man gøre det? Men jeg tror, man kan sætte, altså ændre på ens HP, ja. Det er ret sikker på. Ellers så kan man få give mere skjold. Jeg kan lige prøve at ændre de gamer, så kan jeg lige se, hvad der vi kan... Okay. Okay, runde 100. Vi er langt vej nu. Det er fordi, jeg var bange for, den bare ville starte forfra i tiden. Nå. Oh, ja, okay, vi kan have 500 liv. Ja, for eksempel, så skal vi ramme 3 gange, hvis den skal have 200. Den bane tager vi. Den anden der, den var altså langt sjovere. Ja, det rinder. Den anden. Nej, ja, det tror på nice ting, så det er vi. Hvis der er noget, vi ikke er, så er det i gang. Så jeg stod zoomet på den. Jeg kunne bare se Bimse hovedet stikke op. Bare i. 1, 2, 1, vi er i gang. Okay. Oh. Hvad så, Bimse? Oh, okay, jeg er fanget midt i det hele. Hvad har du været fedt? Nej, hvor må jeg her? Oh. Nej. Oh, kan man så ramme, smart. Kan man egentlig ramme sig selv? Oh shit, det var ramt. Hun er ramt. Wait. Jeg kaster bare random. Ja, jeg kan... Det var dig, der ramte, jeg tror faktisk, du var særlig. Oh, shit! Oh, snipet på vej ned! Hvor er Bimse henne? Jeg har ikke set Bimse endnu. Jeg kaster bare random. Jeg har ikke set Bimse endnu. Bimse, han er herinde. Hvordan? Jeg har stadig rangeen på dem her. Altså sådan, når de eksploderer. Hvor er du henne? Hvor skal jeg? Prøv at kigge ned. Hvor er du nede på jorden? Ja, jeg ramte en af de der tings, der så blev skubbet. Det kan man ikke, man kan ikke gøre Kevin Ture. Det er et easy clap til Bimse Gaming. Nemt. Okay, kønne. Vi teamer dig. Han skal ikke have lov til at stå igennem. Nej. Jeg tænkte, det var dig, der ramte mig. Oh, det var mig, Bimse så på lang afstand, jeg bare kaster. Ja, det var totalt random, for jeg kunne ikke se, hvor nogen af jer var henne. Så Bimse, du går først, og så følger vi efter. Så kommer vi. What the ramt? Okay, en gamer. Jeg kan godt lide, at vi står bare skudt på Bimse. Hvor sådan er det? Okay, kunne du lade være pre-fire sådan der? Han skal fucker. Okay! Fucker okay. You! Rammer han lige 2 gange. Hvordan rammer de det ikke? Han er ramt. Han er ramt igen. Han er triple ramt. Hvad mener du? Han er ramt 3 gange. Han er død. Kønner har 1 liv. Det skal du ikke sige. Det synes jeg, du skal sige. Okay, hvad fanden er det? Okay, jeg har bare is på fødderne konstant. Dang it! Det er der gemme sig så meget. Det er måske meget fint. Okay. Ja, så er det det, kønne. Vi... Okay, jeg kan komme. Okay, kønne. Nej! Hvad med hans kombo der? Det er voldsomt. Kønne, jeg blev ramt. Jeg kan ikke blive oppe på en platform, altså. Det er også svært. Vent, vi kan faktisk også prøve noget andet, måske. Ja. Jeg ændrer lige game igen. Fordi de skader også structures dem, altså. Jeg kan godt lige prøve at sætte building damage på. Så skal der kraft EMS blive fest, drenge. Wait. Skal lige så hvor jeg lige har et par lager så. Jamen det er det. Nej! Ja da! Jeg tager Bimse. Kan du komme ned med dig? Ja. Bimse! Ned! Hej! Wait, så er vi hernede, drenge. Dum-bo-dum-bo-dum-bo-dum.
Hvor fejler vi hernede? Der er en low, vi rammer hinanden hernede. Åh, jeg blev ramt! Det var mig! Ja. Jeg ramte også en, tror jeg. Ja, jeg blev også ramt. Jeg har været ramt igen, fucking hell. Kødde dør til en dagmænd. Ja, det er dagmænd, ja. Jeg har 20 hop tilbage. Bimse. Vi er ramt, mate. Vi går bare ind og kysser hinanden, altså. Jeg fik Bimse. Ja, kom. Jeg døde til lagmænd der. Vent, what? Der er nok sagt, at jeg havde 3 hop tilbage. Okay. Var der andet, jeg skulle sætte på? Skal vi eventuelt tage den smarte runde nu, hvor der man ikke kan blive ved med at skyde? Så skal vi... Jo, det kan vi godt. Men kan man så smadre dem her også? Nej, jeg har stået... Nå, okay. Det er en bimse. Er vi klar? Ja. 3, 2, 1, go! Bimse kan se mig. Okay, men hvem tør at skyde? Okay, det tør du simpelthen. Bimse, big balls. Nej, han rammer! Han rammer igen! Okay, Bimse er et beast. Men han har ikke nogen ting i hånden. Han er Bimse er 1 HP, han er død. Hvad mener du? Han kommer bagfra. Kønne, vi må kunne finde ud af det, ja. Ja. Åh, nå! Og nu er dig, jeg tænkte, at jeg skulle sagge. Jeg spammer dem bare, det skal jeg ikke. Nej, ikke. Man skal virkelig... Man skal ramme det. Og han rammer det der ikke. Nej! Kunne du lide det? Nej. Jeg synes, vi skulle snakke om tingene, så synes jeg, at du sådan går imod mig alligevel. Nej, men det kan vi snakke om, det der. Det synes jeg, vi kan snakke om det, Kønne. Hvordan rammer det? Hvordan misser du den der? Hvordan rammer det der ikke? Inas. How the fuck? Nej. Hvad laver du? Der var en kant. Jeg havde de der is-ting på. Oh shit. Jeg havde en fingers i hånden. Later, mate. Jeg startede med at skyde ham ned på 1 HP. Ja. Hvad er det? Han hoppede ud over. Ja, jeg røg ned. Jeg havde de der issko, og så fik jeg ramt den ene. Bouncer ind. Jeg kom til at trykke back to pop. Jeg havde også set det. So smart. Oh my god. So stupid. We go again. Oh my god. Oh my god. Den er lige ved siden af respawn. Ja. Der er ikke sådan en stor rød knap, du klikker nej. På. Nej! Nej, det er ikke. Men... Nå. Der er ikke engang sådan en hoved. Sikker på, at du vil gøre den her dumme ting. Nej, man kommer bare tilbage. Jeg kan godt lide, den spørger, om man er sikker på respawn, men den spørger ikke, om man er sikker nej, på at gå tilbage. Det giver ingen mening. Bimse, nej! Okay, der er en, der bliver hakket. Bimse, han kaster 3 og rammer alle sammen. Hvor fanden skulle den ende, Bimse? Kom on! 50-50 mig! Nej! Lad være med samme ting op. Hvor kaster du hen, Bimse? Jeg så godt den der kom flyvende. Ja, den røg virkelig, virkelig langt. Jeg kan heller ikke se den. Du skal ikke skyde op den. Hvor er den hen? Hvor? Den har ramt bjerg og sådan kørt ned. Den er sådan dernede. Vigende om du er one hit, ikke? Ja, det er. Bare lavet som det. Satans. Det er min! Det er min! Nej! Nej! Fucking anti-Klaus måde at ryge af på, altså. Jeg har taget 300. Der. Det rammer ikke. Okay, hvad hvis bare lidt af cirklen rammer ved dine fødder? Det rammer heller ikke. Okay. Hvad så med... Det må ramme det der. Ja, det er ramt. Okay. Lande hernede ved... Nede omkring... Jeg tror, den ramte bjerget, fordi ja, det var sådan... Ja, ned over dernede, så se, der sådan noget, det skinner lidt længere op end det andet lava. Det giver ingen mening. Nej, jamen! Hvad sker han med? Han er der kastet ret langt. Jeg har lige markeret den dernede. Du kan ikke se, vi kan se din markering. Nå, den er sådan dernede af. Ja, dernede hvor, ja. Der... Fuck, et skud. Den er præcis 200 herfra. Skal vi prøve i teams? 2 mod 2? Det kan vi godt. Jeg demonstrerer lige team attack. Okay, vil I helt tilbage, eller vil I bare stå derude? Ja, vi kommer. Ej, vi kommer, vi har ikke så meget liv. Nej, det der, skulle være ramt. Nej. Bimse har 1 HP. Jeg kommer. Nej. Bimse. Jeg dør. Bimse er død. Er du sød, eller hvad man joke, når du er på mit hold? Ja. Okay, der tager jeg lige en 2-1, og er der nogen, der er ramt?
Okay. Okay. Der er der nu. Hvor køerne kommer oppefra som en lille ninja. Ja, det skulle lige se komme der. Okay, hvor... Har vi ramt Sakke? Som en lille ninja, mate. Sakke er ramt. Og fuck, det var en pickaxe. Oh, no. Ej. Man bruger bare nok med ja. Pickaxe. Det bliver noget af pickaxe-skill, hvis det er 300 damage. Ja, det er en god shit. 200. Okay, så er han 1 HP. Eller 100. Masser af liv, mate. Skal stadig ikke tænke på. Der rammer du ikke. Han er død. Yes. Sådan. Push. Hun er stadig 500 HP. Ej, jeg havde 100. Hvem så havde ramt mig en gang, den var glemt. Ja, Wow, godt call, mate. Det kan godt være, men Jesper er ramt. Ja, jeg ryger også ud her. Nej, så havde jeg ikke det. Nej. Ja, okay, vi tog op begge to, det er simpelthen... Fuck! Jeg har ikke nogen fisk, det er lidt uheldigt. Det har jeg heller ikke. Okay, hvordan? Der er en, der røg helt ud af mappet. Nej. Nej, det er løgn. Du har ramt 100, eller 200. Jeg ved ikke, hvorfor jeg går i gang med pickaxe'en. Jeg ved ikke, hvorfor det der ikke rammer. Jeg ved ikke, hvorfor den der ikke rammer. Jeg er inde i ham, dommer. Okay, de er så mærkelige, Kasper. Hvordan? Hvordan er du Jesper? Jeg fik lidt is på fødderne. Nå, okay. Ej, det føler heldigt. Jeg skal ikke ramme den der. Det er ikke ramt. Oh, der er en, der is på fødderne. 200. Jeg er muligvis ramt 2 gange. Du havde at se. Jeg er muligvis ramt 3 gange. Nej, det er ikke, fordi jeg ikke rammer. Hvordan rammer det der ikke? Se, der går med rammer skidt. Se, der går med rammer skidt, mate. Hvordan? Sakke er død. Hvem skal stadig leve? Ja. Det går sagtens flot. Han er op 200. Ja, okay, jeg rammer ikke der. Det kan du ikke flot. 200 igen. Han er død. Nej, de er begge. Mate, Hans. Åh, ja. Ah, næsten. Næsten syv. 400, det er også fint nok, ikke? Ja, 499. Er det der griefer? Det er ikke mig. Wait. Tak, I skal bruge sine match. Det har han ikke match til, det her, drenge. Det er Jesper ikke match til, det er helt sikkert. Han sidder nede i en cone. Åh, Bimse inden. Han står på bare. Han står der. Nej! Og så er der en, der står third party. Det er Bimse. Det er sgu ligesom rigtig hit det her. Nej! Kønne død. Oh my god. Åh, nej! Jeg troede, den der ville ramme. Ja, nej. Shit! Hvorfor er din stemme så lys? Kom nu. Det er min clutch. Det er fuck up stemme, det her. Ah, okay. Oh! What the hell? Det er sgu ikke særlig clutch, det her. Nej, jeg prøver en anden stemme, måske. Det er blevet nat. Nu har jeg en rigtig god base. Nej, det ser jeg godt, det der. Vi siger en link. Yes, vi er lige helt stille. Wait, hvor mange sidder dernede af den cone dernede? Det er der kun én. Okay, der er færre, der er bygget op, end jeg havde regnet med. Ja, Jesper, vi er et gammelt teammate. Vi siger ingenting. Fint nok, jeg lige snyder, for jeg glemte fisk, så jeg kan ikke gøre noget i livet. Hvor er du henne? Ja, det er jo så det. Okay, er vi klar? Ja. Men. Go. Kan du tage en af fiskene, hvis jeg dropper den ned? Ja, det kan du. Okay, så kan jeg lige... Den ligger nede sådan speed-tingen. Okay, dem er... Der sniger sig rundt under øen. Shhh! Men er du også... Ej, er I to der? Hvor langt ned er du, kødende? Det ved jeg ikke. Altså, jeg har jo ikke din fisk, så jeg kan ikke rigtig sådan skyde tilbage. Men nu prøver jeg lige at gøre, at du kan få øje på mig. Krat, hvem vil du have i går, du? Åh, shit. Hej, Bimse. Jeg skal lige have en fisk. Lad mig være. Jeg skal lige have en fisk. Nej. Nå, okay, tak. Nej, jeg skal må få en ny. Lad mig lige tage min vej tilbage til, hvor jeg var. Okay. Farvel. Nu har jeg en fisk. Det er en base, jeg bygger dig ned. Er I stadig dernede? Nej, jeg er gået op. Nej, jeg er åbnet. Wait, er Saki død, eller er det Jesper, der er død? Jesper er død. Jeg er død. Oh, spiset! Se, det er selvfølgelig uheldigt. Wait, jeg har masser af match, det skal du slet ikke tænke på. Jeg har også, men jeg bruger gennem bare lidt at bruge dem. Det er min high ground. Ja, det er min nej, high ground. Nej, der var du! Dang it! Der var mange spammer space din mor. Ej, wait. What? Så skal det være low. Altså, så skal det være low. Det er ikke det her. Vi er så smart. B-hop. Jeg tror, vi kunne bare komme til at flyve ved evigt, jo. Det er jo en del af charmen. Man kan bare skøjte rundt. Det er ret fedt, man kan strafe samtidig. Ja. Jeg tror, man er meget nemmere at ramme, når man er løb. Bimse! Bimse så... Nej, prøv at hoppe på den der. Man rører helt op i himlen. Nå, okay. Du dør det, fanden. Jeg tror, du har trykket back to hop igen. Jeg ved ikke, om jeg sigter efter. Okay, det her er næsten mere random end vores leverunde. Ja, det er det faktisk.
så røg du lige over mig. Ja. Nå, der var en anden, der blev ramt. Var det Saki igen? Jeg har masser af HP, drenge. Oh my god. Altså bare, det er også bare stjerneskud til sindssyge sider hernede fra. Smuk samme stjerneskud. Jeg har ikke ramt noget endnu. Jeg er lige ved at blive ramt til noget crossfire her. Og der står Groove Jammer. Yes. Too bad. Kan du komme op igen? Ja. Årh, shit. Oh. Ja, der! det var mit første hit. Jeg har ramt 5 gange, så rammer du 1 gang. Hvor er du henne? Nå, derovre. Han er stadig med. Han kan stadig kæmpe. Kan du herovre, Bimse? Du må komme derned. Lykkes det. Ja. Han er inde! Han er med! Det er fuck! Ja, det er 100. Hvis han klotcher. Åh! Hvor er det? Nå, det er den der. Han rammer ingenting. Det gør jeg heller ikke. Det er skæve apparat. Ah, det er godt ramt i det. Ah, my god. Så vildt nok. Hvor meget liv har jeg nu? Ja, yeah, one hit. Det er begge to. Ja. Det er bare, hvem rammer først. See you tomorrow. Nej! Ja tak! Ej, hvad? Ja, det tror jeg skal lide. Ej, det... Sing, sing, sing! Mit kamera ved det hele, fuck. Sådan. Sej, hvorfor har du en lommelygt? Det skal være bedre at kan se dig. Hvad er det her? Jeg kan godt sige, at den her kliklyd er bare irriterende. Og der er lommelygt? Nej, men jeg sagde. Wow. Hvis vi respawn. 2, 1, speed os. Hvis man rammer en bounce pad, så... Nej. Vent, der går op. Flyver. Okay, knap. Nej, rigtig knap, og så... Damage tag alligevel. Mate. Hvad sker der? Der er bare en fejl i nummer. Det var faktisk en rigtig dum trade det her, fordi... Ja. Yes. Købte trade. Ja. Det er faktisk enormt dumt det her, fordi der er ikke nogen smart måde at spille det på. Nej, det er der ikke. Den vil der være, så fik vi en slutning. Ja, yeah, true. Ding. Nej, det er voldsomt det der, dreng. Nej, det er... Jeg lyser bare på dig. Jeg giver dig spotlight, Bimse. Oh. Hvorfor er der en lommelygte spil? Hvorfor skal det være sådan en irriterende klik-lyd? Klik. Bimse, nu skal du høre en rigtig uhyggelig historie. Og så flasher du bare, Jesper. Det må man ikke til det. Far her, Eriksen, så er det. Piu, piu. Bimse! Oh! Piu. Er det her en del af Battle Royale? Nej, det er kun en creative. Jeg tror, det var sådan det der Halloween med. Oh. Ja, det er kun en creative. Der er også en lommelygtspistol. What? Der er en pistol, hvor der er sådan en lommelygt. Og så is på fødderne, og så bare den vej der. Det er overhovedet galt. Er det længdespring i gang i? Okay. Ja, det bliver hertil. Jeg ved ikke engang, hvor... Og der. Boing! Der kommer film til! Ja! Okay, jeg døde, Jesper. Et hop mere, så døde jeg lagvand.